I denne video vil jeg gennemgå, hvordan man arbejder med moms i webregnskab. I ens kontoplan kan man løbende følge med i, hvordan ens momssaldi ser ud. Det gør man herovre i balancen på konto 3301, 3302, hvor man kan se salgsmomsbeløbet og købsmomsbeløbet i den periode, vi kigger på. Når man så skal bogføre momsen og indberette momsen, så går man over i det menupunkt, der hedder momsoverblik. Og der har vi muligheden for kvartalsmoms og halvårsmoms. Når man først har bogført noget ind i det aktuelle regnskabsår, kan man altså ikke ændre perioderne fra mellem halvårsmoms og kvartalsmoms, da der så vil gå rod i den. Så nu er vi på kvartalsmoms overblikket i øjeblikket. I det øjeblik, du indberetter momsen på Skats hjemmeside, så gør du samtidig det, du går ned og klikker på knappen her, der hedder bogfør moms. Og der vælger man så, hvilken konto den her moms på staten skal lægges ind på. Vi har som standard en konto, der hedder betalt moms. Man kunne også kalde den momsafregning. Og hvis ikke du har nogle specielle behov, så kan du bare lade den blive på det. Tryk på bogfør moms. Vi bliver nu smidt over i bogføringsklæden herovre, hvor vi får et forslag til, hvordan det skal bogføres. Og det skal man egentlig bare sige OK til, medmindre man ser, at man har lavet en eller anden fejl. Så siger vi bogfør klæde. Og der står nu her, at bilagene er blevet bogført. Så vi hopper over i regnskabet, hvor vi kan se, at på salgsmoms og købsmomskontiene, der har vi nu et 0. Og i stedet for har vi differencen mellem købs- og salgsmoms nede på kontoen betalt moms. Det næste vi så skal gøre, det er den dag, hvor vi så rent faktisk og fysisk betaler momsen. Det vil sige, at vi får en kontostreng inden fra Skats hjemmeside, når vi har indtastet salgsmomsen og købsmomsen ind, vil vi se, at vi skal afregne differencen herover. Og når vi så rent fysisk betaler den eller får pengene tilbage, går vi ind og trykker på knappen ved siden af, der hedder bogfør betaling af moms. Og der vælger vi altså den dato, hvor vi har betalt eller fået momsen retur. Vi vælger, hvor vi har fået pengene eller betalt fra. Det vil typisk være bank 1. Og så siger vi bogfør momsbetaling. Igen smider systemet os automatisk over i bogføringsklæden. Vi kan lige kigge det igennem. Det ser rigtigt ud. Tryk på bogfør klæde. Hvis vi så hopper over i vores regnskab igen, kan vi se, at kontoen betalt moms, der ellers stod en difference på, den er nu i 0. Og et tilsvarende beløb er blevet trukket fra vores bankkonto, fordi vi har betalt momsafregningen fra banken. Så det er meget enkelt at afregne sin moms i webregnskab. God fornøjelse.